Okay, så Karoline hun kommer hjem fra lejeskolen om en time. Hun lavede en gang en prank på mig, hvor hun satte en masse post-it sidder op på min væg. Ej, men what? Ej! Ej, nu. Så nu skal jeg få lidt hævn med. Hun kan ikke lide One Direction, så jeg har købt alt her. One Direction, der skal hænges op på en væg. Så har vi fået der på væggen her. Jeg er ikke sikker på, om den skal ligge der på dynen, men det gør den med indtil videre. Det er så meget sjovt. Nu skal jeg til at pakke sådan en figur op og sætte en klistermærke på. Det her, det er ham her. Han hedder Globe. Nej, det hedder. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Så kommer jeg lige op. Han er rækket lidt på hovedet. Så har vi fået sat nogle klistermærker på det her skab. Der står en stor handel, og så står sådan en smuk hjerte derovre. Så står han deroppe, og han står der. Så har vi det hele der. Så skal vi bare igennem mikrofonerne og kameraet. Så har vi gemt GoPro herinde under. Hvis man kommer ind, så man kigger ikke derovre, så det står fint der. Det står et godt sted. Det her kamera, jeg ved ikke, om det skal gemmes her ved stolen. Au! Hej. Velkommen hjem. Velkommen home. Er det hævn, Oliver? Nej. Hvad synes du om? Jeg synes ikke, det er flot. Jeg synes, det er så flot. Det er helt sindssygt. Rigtig One Direction. Okay. Er vi egentlig overhovedet i fokus? Er vi i fokus? Sådan. Så. Den var høj. Ja! Armlængden. Hvad laver vi? Jeg skal være med til YouTube. Nej. Altså, hej, YouTube. Hej! Altså, så er det så her, hvor jeg ikke skal komme ud. Så vil I sidde og bagtale mig? Ja. Farvel. Kom og smadre jer. Det er faktisk velkommen til. Jeg går fra nu. Det var lige en mindre forstyrrelse. Nej. Victoria for... Jeg har lidt en lille afbrydelse, men vi er straks tilbage. Der var engang en mand, 2 drenge, der var i et spøgelse. Så er det der og så på døde YouTube. vi! Tak fordi I så med på den her lille prank, jeg lavede. Det var vildt. Det var crazy. Og vi har lige filmet en ny serie, Ja. der kommer op her. Eller i hvert fald det første afsnit. Ja. Rød og Grønmand Show. Krummer show, ja. Rød og Grønmand. Nu blinker bare noget. Det er okay. Yes. Jo, vi har været nede og se spøgelsesjerne. Et sted, hvor der skulle være en historie med en eller anden Håndværker, så det kommer meget mere. Tror jeg bestemt. Vi har lige været nede i området og hørt de menneskene, der ejer det om historien og sådan. Så den kan I høre, når det er, vi lægger videoen op. Så om de kommer, vi kan finde noget. Så vi ses næste gang. Hej hej.